Så er vi der simpelthen. God aften alle sammen, endnu en gang. Hurtigt vil jeg da egentlig også nævne, det fik jeg slet ikke sagt før. I må vildt gerne sætte jeres mobiler på lydløs, så vi alle sammen kan nyde koncerten fuldstændig. Og dertil så skal jeg lige smide en god en til alle, der forhåbentlig er tunet ind derhjemme. Velkommen. Også til en koncert på Montmartre på en lidt alternativ måde. Der er faktisk et MobilePay-nummer inde på Facebooken, som man er mega velkommen til at overføre til. Det er I naturligvis også herinde. Og det går simpelthen til musikerne og til Montmartre. Det skal man være meget velkommen til at gøre. Jeg tror simpelthen bare, at vi skal i gang, og vi skal nyde det. Så giv dem en rigtig, rigtig, rigtig stor hånd. Her kommer Mathias Heise Quadrillion.
Mange tak. Tusind tak skal I have. Hvor er det skønt at være ude og spille igen med det her dejlige band, og hvor er det skønt, at I er kommet for at høre os. Og jeg vil lige starte med at præsentere dem for en ende af. Vi har simpelthen Axel Stadel Borum for enden på trommerne. Så har vi en flot fyr, der spiller på bas. Han hedder David Wang. Og så har vi en af mine allerældste venner. En fyr, som jeg gik på Rødovre Musikskole med i sin tid. Hvor vi spillede i bandet Rødovre Boys. Mads Christiansen på guitar. Det første nummer, I hørte her, det er et nummer, der hedder Bad Luck. Et nummer, som af samme grund, eller måske omvendt, går i 13. Og det er derfor, den var lidt svær at tælle, måske, hvis I sad og prøvede det. Og endnu sværere at danse til. Men det er altså et nummer, som vi snart udgiver, fordi vi har nemlig en ny udgivelse på vej i bandet her. Og, og det bliver ikke bare på, på CD og på lyd, det bliver også med videoer, live in studio videoer. Så den glæder vi os rigtig meget til at udgive her inden længe. Men nu skal I høre noget, der er helt friskt, helt nyt. Det allernyeste nummer, vi har i det her band, som vi ikke har indspillet nogen steder, som vi faktisk nærmest kun lige har stykket sammen i øvelokalet for, ja, i går var det jo. Vi havde en øver i går, og vi stykkede det sammen, og det er et nummer, der hedder Blue City, og det kommer her, det glæder vi os meget til at spille for jer. Thank you.
Ja, yeah. David Wang, mine damer og herrer, spillede en bass solo for jer. Tak skal I have. Nu vender vi blikket tilbage til fortiden. Det her det er faktisk det allerførste nummer, jeg havde med til drengene, da vi mødtes i 2012, har det jo simpelthen været. Dengang hed det Frokostalliancen. Siden har vi skiftet navn til Quadrillion, men det var de samme drenge. Og det næste nummer, det hedder Muesli Man. Og det en af de gode gamle, der kan findes på vores første plade, det hedder Sådan er Sandt. Der kommer den.
Tak skal I have. Mads Christiansen på guitar, mine damer og herrer. Nu skal vi trække tempoet helt ned og spille os en lille ballade. Det er ikke de numre, vi har flest af i det her band, men der er dog et par stykker, og det kan være, de kan være gode at have i baghånden, hvis der har været mange højenergi-numre, og hvis der er damer i publikum. Og det er der jo nogle af i aften. Hvis det kun er mænd, så er der ingen ballader. Så husk at tage jeres kvinder med, hvis I ikke bare skal have fuld fusion for penge. Det kan selvfølgelig også godt være, at det er det, I gerne vil have. Så kan I købe pladen og springe balladen over. Balladen, vi skal spille, har jeg skrevet til Dale Cooper, hovedpersonen i Twin Peaks, som har en stor passion for Damn Good Coffee. Derfor kommer her Damn Good Coffee. Thank you.
skylder en forklaring. Det er ikke The Beast, der kommer nu. Det kunne man så ikke høre hjemme på optagelsen, måske i stuerne. Og også velkommen til jer. Det er jo streamingkoncert i aften. Jeg sad simpelthen og nossede gevaldigt i setlisten der. Men heldigvis har jeg en trommeslager, der helt blankt og kontant kunne afvise, at vi skulle spille The Beast. Det skal vi heller ikke. Det kommer først senere. Nu skal vi tværtimod spille et nummer, der hedder Gloomy Breeze. Et nummer, som man faktisk meget vel kunne danse til, hvis man havde lyst til det. Og der er faktisk ikke sådan officielle regler imod, at man danser på Montmartre. Men der er heller ikke officielle regler om, at man skal gøre det. Er det coronasikkert at danse? Ja. Det tror jeg egentlig ikke, det er. Så det er kun, hvis man er klar på en omgang, måske corona, man skal op og danse. Ellers kan man blive siddende. Her kommer Gloomy Breeze. Thank you.
Thank you.
Tak skal I have. Og det var jo altså Axel Stadel Borum på trommer. Axel Stadel trommer på Borum. Det er så godt, vi har fået et lille håndklæde her. Det er godt nok varmt for tiden. Jeg kan simpelthen ikke sove. Jeg ligger bare og vender og drejer mig. Det samme gør Mads, han fortalte mig. Og, hvad med dig, David? Kan du sove? Du sover fint. Ah, David er gammel spejder, skal jeg sige. Så han er altid lige et skridt foran os andre. Tidligere i dag havde David bestilt en kold cola. Og vi andre, vi havde bestilt noget andet, og så vi Davids cola, og så må vi også have en cola. Det var meget symptomatisk. Og når vi var ude at rejse, så David også altid flere kilometer frem foran os andre med sin rygsæk i lufthavnen for eksempel. Vi kan sidde og drikke kaffe, pludselig går David ude på landingsbanen på vej hen mod flyet. Nå, vi skal simpelthen spille det nummer, som jeg prøvede at sætte i gang før, hvilket heldigvis mislykkedes. Men nu er vi kommet til den. Det er Gud. Jeg har glemt at sige, at det nummer, vi lige har spillet, det er et nummer, der hedder Man vs. Nature. Endnu et af de numre, som er på vej. Og et nummer, som Mads Christiansen har komponeret, mine damer og herrer. Giv ham lige en hånd for det. Undskyld. Det er på vores nyeste plade, skulle jeg sige. Det er ikke på vej. Decadence hedder det. Det er fordi, vi har så stort et bagkatalog. Det er simpelthen umuligt at holde styr på. Her kommer et nummer, som jeg roligt kan sige er på vej. Det er nemlig The Beast.
Tak til stedet, Brug, mine damer og herrer. Hallo. Mads Christiansen. Thank you.
Tak, mine damer og herrer. Det var sidste nummer. Et nummer, der hedder Carsten Galler. Tusind tak. Hvor er det dejligt at se jer. Og vi håber bare at møde jer igen en anden god gang. Axel Stadel Borum, David Wang, Mads Christiansen og Mathias Heise. Tak for i aften. Tak skal I have. Jamen altså, fantastisk. Jeg er glad for, at I gerne vil have ekstra nummer. Vi er nemlig sådan lidt krukket i det her band, så vores skrøbelige kunstneriske selvværd, det skal nogle gange lige stives af. Og der hjælper det meget med sådan en ivrig klapsalve. Vi takker. Nummeret, vi skal spille som ekstra nummer, det er et nummer, som også er med på den sidste plade på Decadence-albumet. Og det passer på en måde meget godt, hvis I nu skulle have lyst til at komme en anden koncert, komme med til en anden Kulturin-koncert. Det er nemlig et nummer, der hedder Cliffhanger. Det kommer her. Og den har simpelthen Axel Stadel Borum på trommer.